Vi har lavet en film om udviklingen og baggrunden for det danske demokrati. Baggrunden for demokratiets opståen i Europa var til dels den franske revolution, og liberalismen blomstrede op. De adelige og gejstlige gik ikke ind for de her revolutioner, og det blev til en udvikling af den politiske konservatisme. Folket begyndte at kræve rettigheder som frie forfatninger, folkevalgte parlamenter, personlig ejendomsret, religionsfrihed, forenings-, forsamlings- og ytringsfrihed. På grund af den økonomiske krise i 1818-1830 og indskrænket trykkefrihed, var der meget lidt politisk debat i Danmark og en rimelig stor utilfredshed i samfundet. Kongen blev derfor tvunget til at indføre 4 rådgivende stænderforsamlinger, men de havde ikke særlig meget magt, så der opstod en nationalliberal bevægelse, der kæmpede for mere liberale reformer og spillede på nationalfølelsen, der var opstået så småt med Danmarks tab af Norge i 1814. I spidsen for nationalliberalisterne var Orla Lehmann med sloganet Danmark til Ejderen. Han fik også overbevist de ellers kongetro bønder om, at en fri forfatning ville give både sociale og økonomiske reformer. Dette skabte en stærk alliance mod nationalliberalisterne og bondevennerne. I 1848 starter en revolution i Frankrig, der blandt andet inspirerer Slesvig-Holsten, som kræver at blive lagt sammen og blive optaget i Tyskland. Det er de nationalliberale i Danmark imod, så derfor kræver de under et folketog den 21. marts 1848, at kongen fjerner det gamle statsråd og nedsætter et ministerium, der kan nedkæmpe frigørelsen. Kongen svarer så, at det allerede er sket, og den 22. marts erklærer kongen sig politisk ansvarsfri, og dermed er det konstitutionelle monarki indført. Det nyoprettede ministerium, der fremover har det politiske ansvar, skal udover at tage sig af Slesvig-Holsten-oprøret udarbejde en grundlov. Oprøret i Slesvig-Holsten fører så til treårskrigen fra 1848 til 1850. Slesvig-Holstenerne indfører en provisorisk regering imod både Danmark og Preussens vilje, og derfor invaderer Danmark Slesvig og vinder landet ud til Ejderen. Herefter går Preussen så ind i krigen, og Danmark taber rigtig meget land, og krigen ender med en usikker fred, fordi Danmark får besked fra England, Preussen og Rusland om, at de skal ligestille Holsten og Slesvig i forhold til kongeriget. Enten tager man begge med, eller også ingen af dem. Og det var sådan cirka også den situation, der var før, så man kan sige, at krigen ikke rigtig havde ændret noget som helst i Danmark. Men det med, at man skal ligestille Slesvig og Holsten, bliver også et af problemerne i 1864, hvor man laver en lov, der gælder for kongeriget og Slesvig, men ikke for Holsten. Det nye ministerium fik lavet en grundlov i 1849, der slog magtens tredeling fast i Danmark. Det var den lovgivende, som var rigsdagen, der bestod af 2 kamre, Landstinget og Folketinget. Så var der den udøvende magt, som var kongen, og også til dels regeringen med ministrene, og den dømmende magt med domstolen. Var man dommer, man var dommer for livet. Men det var egentlig ikke et egentligt demokrati, eftersom det kun var ca. 14% af hele befolkningen, der kunne stemme. Man skulle nemlig være mand over 30 år og have egen husstand. Og skulle man stemme til Landstinget, skulle man også have en vis sum penge, og det gjorde, at det var en meget konservativ del af rigsdagen. Sådan så magtens deling ud i 1849. Her var det de mandlige vælgere, som valgte, hvem der skulle sidde i Landstinget, og Folketinget, der udgjorde rigsdagen, som var den lovgivende magt. Et lovforslag skulle vedtages i både Landstinget og Folketinget, før det var gyldigt. Kongen udvalgte så ministrene, der udgjorde regeringen, og derfor er han også til dels den udøvende magt. Den dømmende magt var så domstolene, der dømte over forbrydelser. I 1864 blev Danmark invaderet af Preussen og Østrig, og vi mistede Slesvig og Holsten. Det medfører en forfatningsændring, der fører til en ny grundlov i 1866, og heri ændres stemmeretten til Landstinget 66 pladser, så der er 12, der udpeges af kongen, 27, der stadigvæk er til almindelig valgret, men 27 af pladserne bliver nu afgjort af de 1100 rigeste i Danmark, og det medfører, at Landstinget bliver domineret af
af rige godsejere. Fordi det var kongen, der udpegede ministrene i regeringen, bestod denne næsten udelukkende af nationalliberale og godsejere. De var meget konservative og går også senere sammen til partiet Højre. Regeringen afviste de venstrepartiernes krav om parlamentarisme, og disse grupper går derefter sammen til det forenede venstre. Det forenede venstre består af bondevennerne, og så er det købmænd og intellektuelle. Det forenede venstre ønsker parlamentarisme i Danmark, der vil sige, at rigsdagen, altså Folketinget og Landstinget, skulle godkende den regering, som kongen udpegede. Dette mente de nationalliberale og godsejerne dog var i strid med grundloven, hvor der stod, at kongen frit kunne vælge sine ministre, hvor det forenede venstre ønskede, at denne skulle godkendes, eller i hvert fald skulle de sige, at de ikke havde mistillid til denne regering. Højre afviser Venstres krav om parlamentarisme, og derfor nægter Venstre i 1873 at stemme på finansloven. Derfor bliver Højre-regeringen nødt til at gå af i 1874. Kongen indsætter så Estrup som den nye regeringsleder, men Venstre vil ikke samarbejde med ham, og derfor udnytter han i 1885 grundlovens paragraf om, at regeringen kan udstede love i særdeles påtrængende tilfælde. Han sender rigsdagen hjem og udsteder i stedet for provisoriske love, f.eks. en finanslov, der opfylder Højres ønsker. Året efter kan rigsdagen stadig ikke blive enige om en ny finanslov, så Estrup gentager nummeret med at indsætte en provisorisk finanslov, og det fortsætter han med i flere år. Derudover så indsætter han også et meget upopulært politi til hest, gendarmeprovisoriet, der er indblandet i mange samtidig med venstretilhængere. I 1894 får vi atter demokrati i Danmark. Estrups egne partifæller vælger at samarbejde med regeringen, og Estrup går derfor af. De provisoriske love, han fik indført, ophæves, og en finanslov vedtages. Systemskiftet sker i 1901, hvor Venstre vinder valget, og Socialdemokraterne går også langt frem. Dette fastslår ligesom parlamentarismen i Danmark. Det skyldes blandt andet, at bønderne fik flere penge, og der var et mindre klasseskel, der dog også gjorde partierne mere ens. Efter systemskiftet i 1901 sker der lidt forskellige ting. Partiet Venstre begynder at bevæge sig mod højre, og derfor bryder det radikale Venstre ud af partiet i 1905. Derudover er der fremgang for Socialdemokratiet på grund af industrialiseringen, og de begynder at blive det næststørste parti i Danmark. Og som den sidste ting, så skifter Højre navn til Det Konservative Folkeparti i 1915, for at vise, at de accepterer den almindelige valgret til Landstinget. Socialdemokratiet og radikales ideologier minder meget om hinanden, og derfor allierer de sig og danner regering blandt andet fra 1909 til 10 og fra 1913 til 20. Det medfører en ny grundlov i 1915, der medfører, at den delegerede valgret til Landstinget bliver afskaffet, at kvinder og tjenestefolk får valg og stemmeret, at valgretsalderen til Folketinget bliver nedsat til 25 år, men til gengæld bliver valgretsalderen til Landstinget opsat til 35 år. Der bliver indført forholdstalsvalg, og derudover bliver der indført, at det bliver meget svært at ændre grundloven. Og det sætter altså gang i demokratiet, det her. Stemmeretten går fra at omfatte 18% af befolkningen til at omfatte 40-43% af befolkningen, og valgdeltagelsen stiger til 80%. Præsident 10. og de konservative kredse i Danmark var utilfredse med parlamentarismens sejr i Danmark. De mente, der skulle gøres en større indsats for, at Slesvig og Holsten blev indlemmet i det danske kongerige. Derfor afskedede kongen regeringen, der var radikal, den 29. marts 1920. Dette var vel at mærke uden rigsdagens havde vist mistillid til regeringen. Kongen udnævnte derefter en ny regering, der så udskrev valg og håbede på, at det ville falde ud sådan, så dem, der vandt, ville gå mere ind i kampen om Slesvig-Holsten. Dette medførte store opstande i Danmark blandt folket og demonstrationer og trusler om generalstrejke. Christian 10. trak derfor et land og afskedede den nye regering. Da der skulle indsættes en regering igen, eller
var det ikke de radikale, der bare kom tilbage, men der blev udskrevet valg, hvor Venstre vandt. I 1924 vinder Socialdemokraterne og radikale, og kongen accepterer nu parlamentarismen fuldt ud. Dette høres også i Staunings tale, da han vinder. I 1930-31 er der økonomisk verdenskrise, og nazismen begynder så småt at komme frem i Tyskland. Det medførte, at der i Danmark er fremgang for Danmarks Kommunistiske Parti, der får 2 mandater i 1932, og der er fremgang for det nazistiske parti, der får 3 mandater i 1939, og der begynder at komme nazistiske træk i nogle af de store foreninger i Danmark. De to partier samarbejder, da de blandt andet begge to er imod parlamentarisme, men så også fordi de begge to har problemer med at vinde danskerne, fordi de ikke er nationale nok, da deres inspiration kommer fra henholdsvis Sovjetunionen og Tyskland. De andre partier i Danmark forsøger dog at nedkæmpe de her bevægelser ved at indføre nogle forskellige kriseindgreb, blandt andet Kanslergadeforliget i 1933, der forbedrer de sociale ordninger i Danmark. På det her tidspunkt er det Socialdemokratiet og Radikale Venstre, der danner regeringen med Stauning i spidsen. Det gør de fra 1929 til 1940. Da besættelsen så begynder i 1940, blev de to bevægelser med nazisme og kommunisme knækket helt. Danmarks besættelse styrkede opbakningen og demokratiet i Danmark. Men der var et voksende ønske blandt folket og politikere om nogle grundlovsændringer. På grund af besværligheden ved at ændre i grundloven, skete det dog først i 1953. Og her blev parlamentarismen fastslået i grundloven. Valgretten faldt til 23 år, plus at denne nu skulle kunne vælges uden om grundloven, eller ændres uden om grundloven i det, der hedder valgloven. Og så blev der mulighed for flere folkeafstemninger. Der skulle fx være folkeafstemning ved suverænitetsafgivelse, som f.eks. medlemskabet af EU. Her skulle 5/6 af Folketinget stemme for, plus folkets godkendelse. Derudover fik Folketinget også indført en ombudsmand.